Det handler grundlæggende om, at jeg både behandler i muskler og i led samtidig, og ikke mindst om måden, som jeg kombinerer de her to ting på. Jeg viser dig, hvordan du skal behandle i muskulaturen, og der er hele det grundlæggende tankesæt, at du går ind og trykker på en nerve, der ligger i muskulaturen, for at få den til at slappe af.